Jamen, det jeg gerne vil forklare, det er jo egentlig, hvad er en hybrid? Fordi når vi springer faldskærm, så har man sikkert set på film, at man ligger på maven. Og det lærer vi alle sammen til at starte med. Så skal der også ske lidt, og så er der nogle andre variationer, så man skal prøve et eller andet. Og så begynder man at lære at flyve på andre måder end på maven. Og en hybrid består egentlig af tre personer, i hvert fald som minimum. Hvor to af dem ligger på maven og ligesom har ved hinanden med hænderne her. Og den tredje mand, han går så ned under og faktisk står under dem. Og så hænger, eller står under dem. Man kan også sige, at han står mere end han hænger, hvis det giver mening. Men det er simpelthen en anden måde at flyve på end på maven. Altså man har fat i bryststrimmen, så det man egentlig gør, det er, at de to personer går ind og dokker. Det vil sige, at de tager ved hinandens hænder og ligger og kigger hinanden ind i ansigterne. Og så kommer den tredje mand, som skal lave hybriden, ind. Og så i stedet for at tage fat i armene, som man normalt gør, så går vi ind og får fat i bryststrimmen. Og så går man ned i et stand, hvor man simpelthen står op i frit fald. Og så går det lidt stærkere og lidt sjovere. Hvor mange kan der være i flyveren? Altså, det kræver selvfølgelig lige lidt af de mennesker, der er med, som skal lave selve hybriddelen og stå op og sådan noget, fordi det er krævende free fly. Men altså, der er jo ikke nogen begrænsning. Hvis folk kan ligge på maven, så kan de være med i en hybrid, hvis der er en erfaren, der står med. Så det er mega godt. Det var en basal forklaring, og du kan også være med på den næste hybrid, hvis du har lyst.